Ja, hvordan det var at bruge Camtasia? Ja, vi fandt ud af, at det var svært, når man bruger en Windows-computer, fordi eller også det var, fordi det er en gammel Windows-computer, fordi når man optog, så lavede musen sådan noget mærkelig vibration noget. Så vi måtte installere programmet på en anden og nyere Windows-computer. Og så fungerede nettet ikke herude. Så vi måtte herinde i et eller andet gedulgt rum her og smække kabel i computeren. Og så kunne vi suge programmet ned. Og så startede udfordringen for alvor. Fordi så røg lyset i den her, og så måtte vi trylle med noget andet lys. Og så fandt vi det her sådan interessant pornolys her. Og ude at stjæle en lampe et andet sted. Og så kunne vi ligesom se, hvad der står på scriptet, som vi selvfølgelig har lavet til vores film. Så gik vi så i gang med at optage og fandt ud af, at lyden spassede fuldstændig ud. Den lavede sådan noget meget, meget mærkeligt. Den optog 2 spor, og den lavede mærkelig ekko, jeg kunne høre mig selv, og når man så hørte optagelsen, så blev det sådan noget meget mærkeligt. Men Johannes som tryllede, sådan så at vi kunne få optaget, uden at det blev super mærkeligt. Og så lykkedes det faktisk mod alle odds.